Det er blevet tid til parfume. Lige de her parfumer her blev jo hypet for vildt på TikTok for, jeg vil skyde på en måneds tid siden eller sådan noget. Desværre til at starte med, kunne jeg kun få fat i de små af den, jeg godt kunne lide. Men nu har de endelig fået de store i min lokale normal. Så den, jeg godt kan lide af dem her, det er den, der hedder Delicate and Deep. Oh my god. Er den ikke fin? Ej, jeg elsker bare indpakningen. Der er flere forskellige slags, det ved jeg godt, men den her, det er bare min favorit. Så without further ado, så skal vi have sprøjtet lidt på. Lækkert. Propper selvfølgelig lidt på her også, og lidt her i siden. Boop. Og så har jeg simpelthen fået dagens parfume på fra Normal. Jeg er lidt interesseret i jer andre, der har prøvet dem her. Hvad for en kunne I bedst lide? Fordi min er bare den her Delicate and Deep. Men jeg gad da godt at vide, hvad din favorit er. Så skriv en kommentar, hvis du har lyst til at dele, hvad din favorit er. Sephire. Se parfume. Det var bare lige det, jeg gerne ville dele. Ha' en dejlig dag. Hyggenyk!